Jeg skal lige hurtigt ud og kigge ud døren en gang. Hvorfor? Er det der fyrværkeri der? Ah. Lulu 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 lulu. Jeg tror ikke, det kunne blive meget godt. Ja, det er en kæmpe gruppe unge mennesker, der går og kaster fyrværkeri og hopper videre hen. Lad være med at kille mig. Og jeg ved godt, hvor vi hopper ud. Ved du det, hva'? Jeg tror ikke, jeg er helt ved, hvor du er ude henne. Oliver, har du købt fyrværkeri nu? Nej. Skal du købe noget? Ja. Hvad skal du have? Jeg skal bare have en kl. 12 raket. Bare én raket? Ja. Jeg gider ikke så meget krudt mere. Jeg har brugt... Eller... Mig og min mor, vi har splicet til... Hvad fanden hedder det? Hvad er det, din fucker? Du skal ikke tage det hele, mand. Din spade. Jeg gør for, at du er så langsom. Det værste er, at jeg har ikke fået noget våben endnu. Så kan du godt lige give mig skud, når du lægger en shotgun der, så kan du få shotgun skud. Ja. Okay. Værsgo. Og værsgo. Og værsgo. Og ja, slap af, mand. Jo, jeg havde også en revolver. Åh, oh, fuck mand, der er en lige der, der er en lige der. Skyd efter ham for helvede, bare skyd efter ham. Jeg er bag marken, jeg kunne ikke. Jeg render med en gang, åh. Jeg er færdig. Så shotgun frem for fanden, der kan godt skyde så langt der. Ja, nu skal lige se om jeg kunne. Jeg skadede ham, der er 54. Jeg så ham slet ikke mand, lige pludselig begynder folk at skyde på mig. Jeg tænker, hvad fuck skyder du på mig for? Jeg tror det var... Tror du det var mig? Ja. Jeg havde ikke engang noget våben. Jeg tror det var dig til at starte med, men jeg stod og tænkte, hvad fuck laver ham den idiot der? Han skal ikke skyde på mig. Bare fordi han vil have mit våben. Hvad fuck skete der for, der gik sådan en kæmpe gruppe mennesker derude og kastede fyrværkeri over det hele? Jeg tror, de gik sådan 25 eller sådan noget. Grineren. Og det var, de gik i kostymer og sådan noget, det var både drenge og piger. Ja, der var en, der havde sådan en krisekostyme på og sådan noget. Skal du sige, var det en perker eller hvad, mand? Det har ramt. Nej, nej. Åh, oh, shit, jeg lagger lige nu, mand. Hvor fanden er du henne? Så du bliver ramt i en lort, og så er det bare oven på dig, mand. Så altså, lad os sige sådan, du havde været død i hvert fald. Nej, nej. Jeg ved godt, hvor vi har ud hen. Igen det samme sted. Åh, oh, det er lige under os, så vi skal bare flyve lige ned, mand. Vi har en med os. Ja, yeah, han er færdig. Men han lander ikke over ved os. Nå, hvad tager du? Tager du den øverste kiste der? Ja. Var der også en dernede under? Ja, der var også en hernede. Der er ikke nogen derinde.
Jo, du kan ikke bare tage det hele med. Den der vil jeg have, jeg har ikke noget våben. Ej, jeg har. Bare tag den. Jeg skal ikke bruge den, jeg har to våben. Fik du den der, hvad det hedder, juice, der lå heroppe? Juice? Har du noget shield? Ja, jeg har den der jeg har en almindelig shield. Nå, du tog sløbjusen. Jeg har to almindelige og en sløb. Du må godt få med den der sløbjus. Den, jeg har droppet den til dig, den ligger nede. Okay. Jeg skal lige drikke den, vi løber videre. Ja. Så lad os komme videre, vi har ikke tid til at stå der og spille pik hele dagen. Okay, fucking lortig cirkel. Også ud pik og dø. Nej tak. Isen er åben. Ja, jeg ved det godt, han er nede i huset, ham der landte med os. Tror du han er her nu? Nej, han landte derovre, så han løber den her vej hen. Kan det ikke være, han er løbet her nu? Nej, han landte derhenne, så jeg. Jamen, det gør jo... Nej, han er ikke løbet hernede bagefter i hvert fald. Der ligger en AK. Han er der har været her. Han er her. Kan du se ham? Nej, men alt er åbnet undtagen et hus. Ja, okay. Og jo, der var også en åben dør. Jeg kommer nu så. Vi skal nok også snart til at løbe cirkel. Okay, han landte her på taget. Er det grønne-agtige hus tjekket? Alt er tjekket. Der er en snotgang her, hvis du vil have den. Jeg har. Hvad har du i farve? Hvid. Den her over, den er grøn. Og hvad, er det pumpgun eller? Nej. Er det shotty? Det er en snotte. Hvor ligger den? Nå, der. Vi skal nok også snart videre. Jeg løber efter cirkel efter jeg tager den. Der løber to lige foran mig. Ja, jeg ser dem, går vi bare efter dem? Ja, sgu da. Fanden blev de af? Og de løber derhen. De løber om bag huset. De løber mod tomato. Jeg kan løb se dem. Lige hen til husene? Nej, de løber tomato, jeg kan se dem. Jeg løber bag dem. Okay. Jeg kunne bare ikke se dem fra bakken. De løber begge to op ad den lille bakke lige foran mig 2-10. Skal jeg skyde efter dem og stoppe dem lidt? Ja. Og først får det ikke bliver nok. Fordi jeg er ikke de bedste våben, jeg kunne AK. En hit. Jeg kommer fra siden af nu. Begge to er hit. Hvor er de henne? Jeg ser dem. Jeg kan tage dem fra siden af. Det er fucking løgn, jeg røg ned. Jeg kan komme bag dem. De kaster nades efter mig hele tiden, jeg holder dem herhenne. Den ene er hit, den anden er hit. Den ene knocket. Den anden er meget low, kom hurtigt, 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 hurtigt. Jeg er færdig. Den ene er knocked, og den anden er low. Du har ham. Nej! Jeg kunne ikke knock, jeg kunne ikke ramme ham. Nej, han havde haft 100 shield, fuck. Han havde 100 shield. Jeg kunne simpelthen bare, jeg kunne ikke ramme ham alligevel. Nej. Jeg havde næsten ikke noget skud til min til min AR, så det havde været pisse lige meget at ramme ham. Åh shit. Ja. Fanden var det jeg skulle til at sige? Jo, jeg skal lige spise ham lidt. Ja. Og så skal vi se film og hygge og sådan noget. Okay. Jeg kender godt din form for hygge. Kommer jeg bare til at alarme hele natten, mand?
Altså lad os sige sådan, vi kom først til at sove klokken 8 i morges. Hold da kæft, mand. Der stod jeg op. Hvornår gik vi i seng? Gik vi ikke i seng klokken... halv lidt? Gik i seng halv lidt? Nå, ikke andet. Ja. Hvor? Det er ham, der står øverst i piver, altså. Han er bare en lille kujon. Altså, hvis du gerne vil, hvad hedder det, vil prøve at komme sent i seng, og så står klokken 8 om morgenen, og så går i seng klokken 5-6 om morgenen. Okay, jeg skal prøve. Fuck, jeg havde tabt den der snotgun kamp. Så det var meget møjstig, og vi gør sådan klar. Ja. Jeg kan lige, vi har spillet så meget sammen, at vi bare kan sige, som vi plejer. Eller nej, jeg tror sgu, jeg tager laden herude først, så jeg ikke behøver at løbe den bagefter. Ja, gør det. Okay, der er faktisk ikke andre, der lander herhenne. Jeg kan i hvert fald ikke lige umiddelbart se andre, der vil lande herhenne. Jeg har shotgun og en pistol. Jeg har... granatslasker. Og... AR. Jeg er allerede på vej nu. Så ligger der en AK, som jeg ikke vil have. Jeg gider sgu heller ikke han. Hvor er I henne? Den var meget lækker, den der. Hvad nu? Hvad har du fundet? En lille submachine gun. Det kunne have været bedre, men... Du fandme også have været dårligere. Ja, jeg kommer lige efter den her. Jeg skal spise efter den her. Ja. Tager du lejehuset? Ja. Hvis der er ære, så vil jeg meget gerne have den. Okay. Der er to kister. Nice. Der er en ære. Det er lige hvad du dropper dig op. Okay, hvad farve? Hvid. Fuck, det er så klar med submachine gun, tror jeg. Jeg åbner også en kiste her. Der var en grøn snotgun. En grøn ære. Hvad fanden skal jeg droppe den der? Jeg skal lige shield helt op. Hvad er det blå, der ligger lige der? Det er sådan en submachine gun, jeg lige har droppet. Også kuglerne ved siden af. Kuglerne, hvad snakker du om? Det er en normal pistol, der ligger ved siden af. Ligger ære'en deroppe? Ja, den ligger deroppe, helt ovenpå. Okay. Hvor langt skal vi? Det er næsten ingenting, ja. Har du tjekket alt over den side, hvor du lukker? Ja. For satan der, Bobby. Ja, så ved jeg godt. Jeg kan altså sagtens høre, hvad I siger. Hvad fuck snakker du om, der lå sgu den grønne her ovenpå? Ja, det var det, jeg sagde. Hvad fuck snakker du om? Jeg sagde, der lå en ovenpå. Du sagde, der lå en, kun en hvid. Nej, jeg sagde, der lå en grøn ovenpå. De døve ævkat. Kan man bare løbe direkte ved fængslet og nakke alt, hvad der er deroppe? Kunne man godt. Jeg faktisk har lige givet dig den grønne, og jeg har kun hvid selv. Tak for det så. Okay.
Hvad? Ja. Så vidt som jeg kan se, så har der ikke været nogen her at loot. Har du snot, eller snotty? Har du snotty? Ja. Hvad farve er den? Grøn. Jeg tager en blå med til dig. Der lå to blå derovre, hvor du skulle have tjekket. Nu ligger der en grøn mere heroppe. Har du, er det dig, der lige været i krig? Jeg er sgu ikke i krig. Nej, der kom alle skud op på fængslet, ved du så. Nå, nej, det var der bygger. Nej, det kan også godt være. Der var ikke noget herinde i. Vi kan sagtens nå at loot det hele. Ja. Jeg har fundet en keys. Det er det jeg sagde, der har ikke været nogen her. Okay, der er så nogle par åbne døre her. Du mangler small shields af det der oppe i tårnet nu. Jeg har fuld shield. Hvor skal du vide det fra, mand? Du kan kigge op i venstre hjørne. Ja, okay. Hvad hvis jeg ikke er klog nok til det, var? Det er du nemlig heller ikke. Jeg kom først, desværre. Og der var ikke skid, mand. Men herinde der så jeg en ammo box. Jeg skal åbne ammo boxes i min challenge. Nå, nu har jeg lige åbnet den. Nå, fuck dig. Det ved du ikke, når det kommer til stykket alligevel, din kedelige kæling. Nå, det er dig, der har været der, hvor jeg lever og kigger. Jeg kan bare der er slet ikke finde rundt. Jamen, jeg synes fængslet er fucking forvirrende at løbe rundt i. Mhm. Jeg løber vel også. Nå, skal vi komme ind til cirklen? Eller skal vi nok så meget vi kan herinde vi løber? Vi tager en basketball med. Kom herover og hjælp mig med dem. Jeg er lige ved at nok noget, så jeg får noget materialer, ikke også? Så jeg har allerede voldmaret, hvad hedder det, træ, så jeg kan lige få noget jern og nogle sten og noget. Så tag den dog med, for fanden, den der basket. Ja, men jeg har lige fundet et sted, hvor det ikke er blevet tjekket. Du havde i hvert fald ikke tjekket ned. Det er så den anden, der var her, fordi der var i hvert fald... Har du bygget inden i en af dem? Nej. Har du bolden? Ja, den ligger... Den triller her et eller andet sted. Hvem blev den af? Ja, cirklen kommer nu, så vi skal nok stå. Hvor fanden er bolden? Jeg har den. Åh, godt nok. Men vi skal nok ind i cirklen nu. Åh, det så jeg ikke. Den ligger her. Okay, fuck det der cirkel. Fuck det der, jeg vil have bolden med. Åh, noget pis, vi løber bare med sammen. Fuck den der bold der. Ja. Åh, skal... oh, sød pik og dø. Ja. Ja, det er det, jeg sagde mig. Der ligger simpelthen en grøn shotgun med skud til. Der har ikke været nogen her heller. Nej, jeg har lige åbnet en kist. Er du gal, mand? De der, der... Folk er bare nogle nagerøv, de vil kun have det bedste. Nå, skal vi halvt løbe for silen nu, eller? Ja, jeg looter lige herovre og kigger lige, om der er noget tilbage til mig. Det var der ikke.
Hvorfor løber du forbi materialer? Jeg har ikke set, der var materialer. Jeg har slet ikke været hen til den side derhenne. De lå næsten midt på broen. Jeg har slet ikke set dem. Herover har der været nogen. Okay, vi skal til at løbe. Skal du bruge shield potion? Nej, jeg har fuld. Du kan kigge op i venstre øre, så kan du se det. Nå. Jamen, hvad med de små? Havde du ikke nogen små også? Nej. De lå der i kisten, der er bygget her. Der ligger... Der havde jeg ikke råbt. Hvor er det? Jeg vil se, om jeg kan fucking flække den der lyd af det med den her. Der er folk, er det dig? Ja. Er der en? Ja. Nå, han er lige der. Jeg har slet ikke set ham. Han er... Jeg løber derhen. Han ikke ser mig. Han løber. Han ved ikke, jeg er her. Han brugte launchpad. Det var han dårlig til. Jeg er færdig. Gud du ej. Men jeg er stuck. Eller jeg var stuck. Shit, han havde luksus ting. Nej, jeg er lige her. Okay. Nej, det vil jeg have, mand. Nå. Så fik du ikke skaren, der var? Jo. Altså, fuck dig. Det var mig, der går alt på ham, nu stopper. Hvad så? Jeg havde ikke nogen sniper, jeg manglede en. Jeg havde heller ikke nogen sniper, jeg manglede bare en. Åh, vi når det lige præcis. Ja. Jeg tror godt, vi kunne vinde den her. Med de ting, vi har. Det kan vi også godt. Der er også kun 19 tilbage. Men hvor mange kills har du? 1. Ja, jeg har 0. Det kunne være griner nok at vinde kun med de der par kills. Det er kun lige 1 eller 2 kills hver. Men det kunne også være sygt nok at bare vinde, hvor vi bare kun, hvor vi to har nakket hele lortet. Det kunne være grineren at prøve også. Det var sindssygt. Og jeg har på at tænke på 2 V98. Skal du på kig? Blå, lilla, blå, lilla, blå. Grøn, blå, blå. Jeg håber, blå, den næste cirkel med os. Grøn, blå, blå. Legendary. Grøn. Yes. Jeg har engang vundet op på det bjerg, du er oppe på. Ja. Der har jeg vundet i du. Der er en bag dig, der kommer en. Jeg har taget noget af hans shield 2 gange. Jeg har headshotter ham. Hvor er han? Han er lige der, hvor du kigger op. Han løber efter dig. Ja, han er død. Nice. Au. Hvor fuck? Han er derovre, han sidder som en busk. Oh my god, han sidder i en fucking busk. Hallo. Hvad er rolig, mand? Hvorhen nu sidder han som busk? Lige over på det andet bjerg mod vest. Direkte vest. Og han er lige løbet. Hvor er han? Han pusher. Han presser os. Hvor pusher han hen? Han pusher højre om, tror jeg. Jeg kan i hvert fald ikke se ham andre steder. Han må være dernede ved træerne. Jeg kan ikke se, hvor han ellers lige skulle være. Jo, jeg ser ham. Han er lige hernede. Jeg ramte ham en gang. Han er shield. Nej, jeg er nok. Han står bare lige dernede for bakken. Bare skyde nogle granatting efter ham. Han er lige nede for bakken. Han har en teammate, der kommer nu. De kommer op. Vær klar, men de kommer op. Han går efter min base. Han er bag min base. Lige bag min base. Åh ja. Nå. Er der galt, mand? Jeg nåede at skyde 2 skud af eller sådan noget, mand. Så bliver jeg bare fucking bollet i røven. Nå, jeg skal spise nu. Det er ordentligt.